Hvad så der, sammen? Velkommen til noget Farm Simulator 2017 inden på... mit hår, det er interne. Inden på Cobra Park Farm. Og vi er i gang, så 17 eller 15. Tror jeg, så 17. Ja, så 17. Og vi er i gang igen. Jeg er done med den her mark nu, og nu skal vi ned og sælge noget af vores canola. Jeg vil bare sige glæde jul til alle sammen. Alle sammen. Det er juleaften nu. Det er fantastisk. Alle er happy. Det er bare the best day of the year. På grund af, at du bare får gaver. Okay, det er måske lidt douche at sige på en måde. Nå, vi skal i hvert fald ned på biogasanlægget, fordi vi skal ned og sælge noget af vores canola, som vi kan se, vi har fået samlet sammen her. Hvilket traktoren har en lille smule svært ved at trække op i den her bakke. Jeg tror også mere, at det er på grund af, det er meget tungt det her. Og mit hår, det er så fucking irriterende, når man lige har været i bad. Nå. Vi skal derned, og jeg tror, at man kan køre ned der, og det kan man nok godt. Vi tager den gode gamle dages vej. Men nu er der i hvert fald godt med læs på her, så vi smutter ud her. Yes, og så kører vi ned her. We need to go this way. Nu må se. Nu er der bare kommet mange træer her. Hvis der var Cobra Park Farm Ultimate Edition, ville det være smart, fordi der var en vej ned igennem her. Så... nu kører vi hen her. Perfekt, mand. We just need to open this a bit. A little bit. Like this. Perfekt, mand. Bom. Og så det biogas. Hvad er det her? What is this? Jeg har aldrig set den her vej før. What? Nå, okay. Det er bare sådan en udkant af mavet. Okay, nu forstår jeg nu. I understand now. Nå. Da se, så skal vi ind og sælge noget af vores crap her. Lad os se. Det er gode gamle biogasanlæg her. Det ligner sig selv. Fantastisk. Er klar til we making some money? Oh yes, look at that. Boom. Yes. Der fik vi lige en god chat penge der. Hvad er inden vi kører op? Hvad, jeg kan lige så godt sætte ham af bare til at køre videre en gang. Vi skal faktisk have rykket den her ned på marken her. Og I know. It's a kind of cheat, but I just jeg gider ikke kæmpe med at få det hele vejen ud derop. Så jeg ved godt, det er måske en lille smule cheatet at gøre det på den her måde, men ved du hvad, det går nok. Og så siger vi helper. Perfekt. Hvis den bare kan køre der, så er jeg glad. Nu er vi skal lige se, om den kører forbi herover, eller om den siger, jeg er spasser og kører udenom. Lad os lige se her engang. Kan den det? Yes, mand. Den kører bare lige forbi. Jamen, perfekt. Jamen, så er der ingen problemer. Så skal vi bare have smidt den her frækkert op igen. Så, fuld power, mand. Så jeg er bare i julehumør. Eller faktisk juleaften. Det er faktisk den eneste dag i dag, hvor jeg faktisk er i nogenlunde julehumør. Det er faktisk ret vildt. Lad os se her. Skal op her. Perfekt. Jeg tror også det er lidt underligt, hvis man ikke er i julehumør juleaften. Men ja, sådan har jeg det i hvert fald nogle gange. Whoop. Wow, stop. Sådan der, perfekt. Skal bare op her. Ned med vores spikke krampe. Den skal vi have op på vores frække mark herop. Lad os se en gang. Det kniver altså lidt med hestekræfterne, den her travler her, synes jeg lidt. Lad os se. Okay, I know what this wanna do. Så gør vi det på den her måde her.
Vi tager lige hurtigt et par baner her frem og tilbage, så den kan få lov til at køre videre selv. Så lad os lige gøre det en gang. Så tager vi nemlig lige kanten her. Jeg tror, at vi kan... Okay, den er allerede på 50%, så vi får rimelig hurtigt fyldt majtaskeren på den her mark her. Så vi kan nok godt få et palæs ud af den her mark. Men perfekt, perfekt, du elgekrampe. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør. Det er bare ved det her, så vi må lige finde ud af, hvor vi kører det hen. Åh, lad os se. Jeg var faktisk lige før, fordi jeg har været, hvad nu det hedder, her de sidste, den her weekend, der har jeg været sammen med, eller her, i dag, der har jeg været sammen med kæresten. Og vi havde simpelthen, da jeg skulle aflevere her på Ballerup station, der var ingen mennesker. Seriøst, jeg har aldrig set Ballerup station være så tom før som juleaften. Holy shit, mand, det var faktisk ret vildt. Og noget helt andet. Der kommer måske i slutningen af ferien her, der kommer en ny... video med et forladt sted, fordi hvorfor er mit lys på stop? Maybe do like this. Okay. Nej, så kan man se min hvor rodet der er i baggrunden. Ved du hvad? That's not beautiful. Prøv at se. Okay, sådan der. Nu virker det. Kan man? Prøv at se. Why is this so fucking? Ej, vi må overleve med det der. Men der kommer et nyt forladt sted på kanalen, og jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer det, fordi det er et forladt slagteri, og vi skal ud til det. Jeg var der her i går, og der er alting er stadig inde på slagteriet. Altså der er pølsepresser, der er kroge i loftet, der er kølerum, der er elevatorer, og alt crap er der stadig. Det er fucking creepy, men det er også mega nice. Og det fede ved det er, at jeg kender alt derinde, fordi at det faktisk et slagteri, hvor min farfar, han har arbejdet før i tiden. Og der har vi han har fortalt mig, hvor de forskellige steder er og sådan noget, så jeg kender det rimelig godt, det slagteri nu. Og det var meget sjovt, fordi jeg har fået taget en masse billeder, hvis jeg kan vise... Nej, ved du hvad, det bliver for besværligt, men... Det er i hvert fald planen, at der kommer noget fra et forladt slagteri meget snart, og jeg tror, I vil kunne lide de videoer. Jeg tror, de vil blive delt op i tre, ligesom dengang, da vi var ude og undersøge det her forladte hospital, a.k.a. Altså, jeg er ikke så meget for at give steder, fortælle, hvor de her steder er, men for hospitalet, det ligger i Hørsholm, a.k.a. Userød sygehus. Men ja, just saying. Nu den der er fyldt, det har jeg overhovedet ikke lagt mærke til, så måske skal vi køre ned og tømme den engang. Vores dejlige, kæmpe, ordentlig, fede, tykke, mega nice vogn her. Så. Perfekt, man er altså bare fuld smadret. Go, gadget, go! Så. Jeg tror, at den her mark, den kan vi måske godt make nogle penge på. Lad os se en gang her. Hvor kan vi få bygge? Okay, vi kan egentlig ikke... Prisen er ikke mega høj, eller den er okay, men ikke sådan virkelig latterligt høj. Men vi kan nok godt få lidt ud af det stadig. Så... What the f... Oh my fucking god. What have it done? Okay, jeg kunne virkelig, virkelig godt vide, hvordan den har gjort det her, og hvordan den har gjort det her. Hvordan i hele hunden... Jeg tror, at det er... Bedst hvis... Okay, det var måske rimelig... What the fuck? Spasser-maskinen, mand. Jeg satte den til at køre, og så har den bare kørt alle andre steder, hvor jeg vil have den til at gøre. Ja. Jeg håber på at se, om den kan finde ud af at så her i stedet for.
Okay, det kan den nok godt. Og alle de der kanter der, det tager vi selv på et tidspunkt. Det med, jeg magter ikke selv at køre så lige nu. Se, den kører bare videre der. Jeg tror lige, vi kører op en gang, og så tager det, vi har op på... Nej, ved du hvad, det gør vi ikke. Nu vil jeg bare... The big vogn stå her. Og så tror jeg lige, vi siger... Ew, stop! Og så tager vi dig. Og så må vi lige finde et sted, hvor vi kan få fyldt den op en gang. Fordi den skal simpelthen... Vi bliver nødt til at få fyldt den op. Så vi skal altså lige ned og hente noget, hvor vi kan fylde den op. Og jeg tror, at vi bliver nødt til at købe noget. Desværre. Lad os se her. Palazzo Seed. Yes. Køber lige et par stykker af dem. Og så siger vi... Goddammit. Hvad er det der? J? No way. Can't we... Så... Er hvad? Det forstår jeg ikke. Skal vi så hele vejen ned til vores store og hente det, eller skal vi ikke? Men hvis vi skal det, så kan vi alligevel, når vi kommer ned, så skal vi alligevel have sat nogle større hjul på her, fordi det ser nice ud. Så, yes, det går nok. Men lad os lige se en gang, fordi jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke kan få fyldt den op med frø her. Fordi det plejer man godt at kunne jo. Og man kan gøre det i Chillington Farm, så burde man da også kunne gøre det her. Kan man åbenbart ikke. Hvad med her? That's weird. You need to go. Nå. Hvad, vi bliver nok nødt til at køre ned på køre lige en tur ned til The Store og købe. En gang, så lad os lige gøre det. Så får vi også en lille tur. Looking fly in this man. Lad os se her. Var fuld smadret ned. Jeg vil gerne høre, om der er nogen af jer, der egentlig vil have. Jeg har kigget lidt på overvejet her. Oh, what the f... Det her, det er dog virkelig, virkelig belastende. Hvorfor gør den det der? Jeg forstår. Jeg håber, det er jo juleaften. Man ved jo aldrig. Jeg har i hvert fald ønsket mig et nyt tastatur i julegave. Et Corsair. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvis jeg får det, så jeg er fantastisk. Så er jeg utaknemmelig. Jeg bliver i hvert fald sindssygt glad, fordi jeg er træt af det her tastatur, fordi den gør det modsatte af, hvad jeg siger, og så sidder knapperne fast. Gammel dorte HP tastatur. Og næste grund til, at jeg har det, er på grund af at ødelægge mit gamle. Prøv at se, what the fuck laver den? Tak, stop maskinen. Den er dog håndsvag lige nu. Så er der bare fuld smadret af vores traktor her. Lol, hvad? Hvorfor er der de der stier? Nå, folk kunne bare godt lide at lave stier. Look at that. Nå, rimelig nice. Og så er der selvfølgelig en vej ned der. Og der er de. Perfect, man. Her skal den bare fyldes op. Kom så. Og... Yes, sir. Og så sætter vi lige den en gang, inden vi tager den med, fordi... Vil du være... Just because... Vi kan... So we're gonna do like this, and customize, and... Ej, det var der, og så siger vi... Rear... Look at this beast, man! Jeg ved godt, der er nogen af jer, hvorfor gør du det? Det er da grimt. Jeg synes ikke, det er grimt. Jeg synes, det er mega
mega awesome, og nu er min helper fuld igen. Jeg synes, det er awesome, og det ser godt ud. Så lad os se her. Jeg skal goddammit ned og få styr på det crap, den er i gang med dernede. Så lad os lige få gjort det en gang. Det er en dejlig traktor, den her. Nu bliver sgu helt tændt, når jeg kører i den. Stop maskineriet. Så tænker jeg lige, fordi nu kan den ikke finde ud af at køre ordentligt her, så vi gør lige noget en gang. Så fører vi lige... Åh nej, den er jo fuld, så kan vi jo ikke spasse. Og så tømmer vi den lige selv en gang her. Så. Så skal vi bare lige have vendt her. Jeg tror måske bilerne er slået fra i det her map. Jeg mener der plejer at være biler, men de er åbenbart ikke med lige nu. Og. Så. Look at that beast machine, man. Det kunne være, at vi skulle have en, oppe på gården, der skal vi have sådan en, hvad fanden er det, man kalder det? En, sådan en, customized shop der. Det kunne være, at vi skulle købe sådan en. Det er måske en meget god idé, hvis vi gør det. Vi får i hvert fald tjent rigeligt med penge, så vi kan altid, tjene tilbage. Vi skal alligevel have den, så det kunne være, at vi skulle købe sådan en. Okay, der fylder eddermame meget af vejen. Så. Nu er jeg i hvert fald godt med smøret på. Vi har godt sagtens kommet derop. Perfekt. Kør lige herind og holder. Så grabber vi majtaskerne en gang. Og så kører vi lige over og får det sidste en gang her. Nej, ikke ude i kornet. Så har vi lige to baner frem og tilbage her. Tænker jeg i hvert fald. Ellers så bliver vi aldrig færdige med den her mark. Uden at den her majtasker bare siger ind i alting. Det siger jeg til ham. Lad os se. Sådan. Der. Perfekt. Så burde der være plads til, at den kan vende. Så skal den bare køre videre. Så. Bum. Og så skal vi op med den her, ved du hvad? Lad os lige se her en gang. Hvor har vi det der Place Ables? Vehicle Workshop. Det er sådan en der, vi skal have. Vi skal så bare lige placere den heroppe. Problemet er bare, at jeg ved ikke lige, hvor vi skal sætte den hen. Vi kan sgu egentlig, vi kan sætte den her. Bum, perfekt. Og ved du hvad, vi skulle have købt noget mere udstyr. Og vi skal faktisk have en kultivator. Jeg skal lige se, hvad for noget vi egentlig har planer om. Prøv at se, jeg har faktisk downloadet en masse små, man kan købe. Men jeg svinger lidt imellem den her. Og så svinger jeg faktisk også lidt imellem den her. De her to, det er sådan, altså de er fucking store, I know, men det kunne være, at man skulle have dem på et tidspunkt. Men som I kan se, too much hestekræfter. Så det bliver nok noget i den her stil her. Men det ser vi på. Det ser vi på. Nu skal jeg i hvert fald bare lige op med det her. I know this is cheat again, but... Ja, vi kan nok godt lige overskue det.
smadre. Fuld smadre, mand. Prøv at se det der brutal dæk, mand. Det var sindssygt, der var fuld smadre på. Mega awesome. Og så smutter blokt. Okay. Lad os se her. Så kan vi godt lige, det kan vi godt lige magte det der. Men nu. Så nu kan vi selv stå. Den kan, den virker ikke så vild med at køre op af her. Så. Kom så, træk. Boom! Boom, chugga-lugga, boom, Sådan der. Tager vi lige herover en gang. Det er bare slow på at se. Det kan virke. Det kunne være, at man skulle have haft en traktor med nogle flere heste, fordi den er en lille smule sløv, må jeg sige, når den skal komme op af nogle bakker her. Lad os lige se en gang her. Så må vi lige tage, ved du hvad, vi tager lige de her stykker selv, fordi ellers så fucker den op. Ligesom har gjort det andet, og bare ødelagt en anden mark. Okay, jeg havde bare sådan lidt, okay, workeren, det virker sgu da rimelig godt, og så lige pludselig så er workeren så bare fucket alt over. Perfect, mand. Perfect timing. Lige så snart jeg siger noget, at noget er godt, så går det bare imod mig, så er det bare fucking lort. Lad os se her. Perfekt. Og den kan køre bare videre der. Så. Do. Fuld smadret, mand. Så. Perfekt, så skal vi bare ned i den anden ende en gang her. Vi skal i hvert fald have rettet noget af det her til. Og det tror jeg vi gør. Når vi kommer herned, så retter vi lige til ned den anden ende. Goddammit, nu er den fuld igen. Skal vi lige ned og tømme den en gang her. Vores vogn bliver rimelig hurtigt fyldt op, når den hele tiden bliver fyldt. Den der svage majtasker der. Så lad os lige at tømme dig en gang. Det lød rigtig klamt, men det er sådan det er. Oh ja, yeah, oh ja. Yeah. Hvorfor gider den ikke ud? Sådan der. Fuck, jeg får spat af mit hår. Jeg har lyst til at klippe det af lige nu, fordi det er så helt sådan. Skal jeg sætte det op i en lille stik. Lad os se. Perfekt. Og nå, okay. Nå, den kører hele vejen herned. Det var da fantastisk for en gang skyld. Så lad os lige forvente den en gang her. Do you believe in love after love? Do you believe in love after love? Hvorfor synger jeg overhovedet sådan noget cancer lige nu? Hvor var det egentlig fra? Det var fordi jeg så Family Guy her for den her. Så.
Jeg ved ikke lige, om det var nødvendigt, men ja, nu gør vi det. Så. Mads Ferguson. Så kører vi lige op, og så henter vi det, der ligger heroppe. Og så tror jeg, at vi kører ned og sælger det frække her. Det er fuld smadret, mand. Fuld power, baby. Og se, om der kan komme op herover. Kan nok godt. Hvis der er nok kræfter i, så kan den sagtens. Så. Okay, den har du måske alligevel en lille smule svært ved at komme op her. Kom så. Fuld smadret, mand. Sorry, der var lige en interruption der. Lad os se. Kan vi komme rundt her? Jeg synes, det er altid det sværeste, det var at komme rundt her. I hvert fald, når man har store vogne. Og det værste var med lastbil i hvert fald. Så var det at komme rundt her. Og... bum. Så. Ej, den er ikke helt fyldt. Det kunne godt være, at vi lige kunne... Ved du hvad, vi kører alligevel ned med den, tænker jeg. Lad os lige køre ned med den en gang her. Kæmpe vogn, mand. It's too big for this dick. Lad os se, vi kan godt lige nå inden episoden slutter her, så kan vi lige køre ned en gang med den her frækkert her. Fuld smadre. Så den vejer altså virkelig meget. Jeg tror, at der er godt med S på her. Så. Do you believe in love after love? Ej, jeg skal nok lade være med at synge, det vil jeg ikke have, jeg gør. Selvom jeg har meget stort talent for det, ifølge mig selv. Kør, hvad laver den? Sådan der. Kør. Kører vi herhen. Bum. Og så skal den bare lige tømmes en gang. Ej, okay. Slap af. Kom så. Tøm. This looks weird. Sådan der, perfekt. Godt, så fik vi lige en lille smule penge der. Luk nu. Sådan der, tak. Nå, så har vi lidt penge igen. Fantastico. El Gigando. Så kan vi nok lige køre tilbage med vores frække vogn her. Så håber jeg ikke, at vores Maita skal... Ej, den, vi kan nok godt lige køre tilbage, og så få tømt den en gang. Lad os se. Det er dejligt, at der ikke er så langt til der, hvor man skal sælge. Hvad laver den? Oh my fucking god. Altså, sådan der. Perfekt. Forbi, altså. Kunne der ikke være en vej her, i stedet for, at man skulle hele vejen rundt om? Så, det kunne være, at vi må pløje det her op, og så lave en sti ned igennem her. Fordi det er... Det er... Oh my fucking god, hvor er det dog belastende lige nu. Nu er nødt til at køre helt ud i marken, for der ikke sker noget. Og så er det oven i det, så den bare totalt slow op ad bakke her. Nå, så blev jeg forstyrret igen. Det er... Pisse umuligt at optage i det her hus, selvom man ser skilte op, hvad man optager, så er det fandme besværligt. Nå, lad os se, den er ved at være fyldt. Oh no. Blinker den? Nå, okay, pisse os, den blev fyldt der. Lad os lige se en gang her. Og bum. Nå. Men i hvert fald, så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med på den her episode. Husk at like, subscribe og god jul til alle sammen. Jeg håber, I får nogle gode gaver og alt, hvad I nu vil lave her i julen. Det er fantastisk, så pas godt på jer selv. Vi ses meget snart, og hej hej.